Jeg får noget forføring for det, jeg kan finde ud af. Er det også en beskyttelse? Så må jeg skulle have en kaffe, ikke? Det er der med skål. Skål, ja. Det er så fedt. Du kunne komme med det flag her. Det er fedt. Så det er det. Det er fedt. Og der er et støj til dig, når du skal ud. Han skal igennem helt store i Nu er det her. Det er rigtig fedt. Det ser ud til at glæde sig til det her. Det er bra. Det er nærmest hasle. Det er hasle, der er så mange. Det er med. Og det er meget fint. Og gider ikke mere. Så tager jeg. Nej. Nej, det skal man bare lade være. Ja, ja. Og så er der lige den der hvide kant heroppe. Og så hendes ører. Og hendes ører, og det er den der strejfe pande. Og hun var kigget ud, og så sådan der orange, meget mørk på den måde. Det var så smukt. Nu går vi tur med Ramse. Ramino. Han er mega cute. Og Jasmine. Ramse, jeg fik dit øre. Ja, det gjorde jeg også. Han rev 12 fejl. Eller han rev 3 bomme. Det var 12 fejl. Og du havde 4 fejl. Ja. Ja, det var lidt. Fordi han rev en bum. Ja, men det, ja, han rev på første. Ikke? Jeg rev på 3., 7. og 8. Og han brændte i hele første runde. Og Mino plejer ikke at være en, der river ned. Nej, men nu, det var han i dag. Nå, det er også okay. Ja. Vi går bare lige sådan en tur rundt om boldene, men vi går ikke så langt. Nu er vi på vej tilbage. Og jeg har bare lige sådan mit stævntøj indenunder. Og Ramse, han er meget fotogen. Nej, han gider ikke så stille, når man skal tage billeder af ham. Vi gik bare sådan en lidt kort tur, fordi at jeg skal snart ind og stå bane, og det skal Jasmine også, fordi jeg siger til hende. Så derfor, ja, hygge.